Velkommen tilbage. Denne her tutorial er om at få rapportinformation. Først vil jeg lige vise dashboardet. Her kan man se alle arbejdskortene for hvor travlt man nu vil være i dag. Som du kan se, så er der en hel masse information, som jeg sagde, jeg snydte hjemmefra før. Du kan klikke her på blyanten for at rette information, hvis en medarbejder er syg eller et arbejdskort skal slettes. Men lad os komme videre til rapporter. Her kan du vælge en kunde, en sag, en ydelse og en medarbejder. Jeg forklarer lidt mere. En kunde, der kan du vælge, hvis du vil sende en regning til en kunde, kan du gå ned og vælge kunden. Hvis det er for en bestemt sag, at der er mange sager, lige nu er der kun sagen fra Vesterbro, men hvis der er mange sager, kan du vælge en bestemt sag. Og hvis du gerne vil se, hvilke ydelser du gør mest, så kan du vælge det også. Men for nu vælger vi bare en medarbejder. For vi vil se, hvor meget Brian har arbejdet for maj måned. Så vælger 1. maj til slutningen. Og trykker beregn. Her kan vi se, hvor meget Brian har arbejdet, hans tid. Vi kan også se køretiden. Køretiden bliver beregnet, hvis Brian han bruger appen, mobilappen, til at udregne tid og distance. Alt det her information kan hentes ud som en pdf ved at trykke på dette ikon. Her får man så pdf'en med samme information, som er til at bruge. Men lad os vende tilbage. Hvis man vil se Brians arbejdskort for maj måned, kun hans arbejdskort, kan man gå over til medarbejder og trykke på kalender. Herinde er ikonet op øverst for pdf, og man trykker ud, får man det samme. En sidste ting, man kan gøre, er at klikke, hvis man vil have et bestemt arbejdskort. Lad os vælge onsdag den 14. maj. Her trykker vi. Her er Brians arbejdskort. Lad os sige, at vi vil have det ud. Igen trykker man bare på pdf-ikonet og får det ud. Og det konkluderer denne